nye virksomheder i forhold til sidste år, og de kommer fra alle lag i samfundet. Nu skal I møde Ali Kilti, der er ordblind, og Farouk Buks, der egentlig bare ville tjene et par håndører i fritiden. For 2,5 år siden fik de to en god idé. I dag er det noget, man næsten kan kalde en millionforretning. Vi har fået en bestilling her på, kan man sige, 2 iPad covers. I dag ruller ordrene ind, men Ali Kilti husker tydeligt den allerførste bestilling. Det var sådan helt vildt, og jeg tænkte, jeg har fået en ordre, jeg tror den var på 120 kroner eller sådan noget. Det var helt startet. Ali Kilti og Farouk Buks viser rundt i det skur, hvor de første varer kom hjem. Det var vores første hylde. Det var hylden til vores varer. For 2,5 år siden startede de webshoppen Max 99. Vi havde for eksempel iPhone 4 her. Ali er vokset op i ghettoområdet i Albertslund, og som ordblind gik han ud af skolen efter 9. klasse. Det var hårdt, men jeg blev helt rød i hovedet, når læreren sagde, kan du ikke læse den der sætning op? Og så sad jeg bare og kiggede, og du ved, fordi folk grinede af det, og det var hårdt for mig. Men så mødte han sin gamle ven og nye kollega Farouk. Det der så skrives på hjemmesiden, det står jeg for. Så står han for ligesom at gå og kigge, hvad er inde og hvad er ikke inde. En kombination, der virker. Det er noget, vi har selv bygget, og noget så langt, som vi er nået nu. Så er man sgu meget stolt af det, okay, vi starter fra 0. Og ordrene, de voksede. Efter det, så blev det lidt større, så rykkede han nogle af varerne på første sag. Men så var der bare ikke plads mere. Derfor blev det lille skur i baghaven skiftet ud med et større lagerrum. Svend, han skal have en iPad cover i sort. Hver dag bliver der pakket og postet på det nye lager. 1000 forskellige varer har vi. Og det nye foretagende gør indtryk. Altså min mor er rigtig stolt af noget, og hendes brødre og mine tanter, så de er bare rigtig stolt af, at der er aldrig nogen, der har lavet sådan en webshop før, som i vores familie. Og fordi de begge to har fuldtidsjob ved siden af, kan stort set hele overskuddet investeres i virksomheden. Drømmen er jo at tjene penge på det her, og sige, okay, nu kan vi sige op på vores fuldtidsarbejde, og så kan vi leve af det her. I årets første 9 måneder har de omsat for næsten 700.000 kroner, og det tal skulle gerne stige, hvis man spørger de to iværksættere. I år regner vi i hvert fald 1 million. Det er i hvert fald vores mål, som vi i hvert fald siger. Og så næste år, så regner vi med i hvert fald 1,5. Og Ali har ikke råd, hvis bare drømmen er der. Hvis du er, vil sige, ordblind og har hårdt ved skolen og sådan noget, hvis du tror på dig selv, så kan du godt komme langt. Og så skulle vi hele sige, at manglende kapital ikke er nogen undskyldning. De to herrer brugte deres feriepenge som startkapital, 11.000 kroner. Og så Christian, så skal vi snart gøre os klar til en nervepirrende fodboldaften. Jeg synes faktisk allerede,